Er I klar til det stribede show? Så er vi fandme i gang, mine damer og herrer! Altså, kan I ikke se det her med ringene? De sidder jo sammen! Og hvor ellers kunne jeg gøre sådan her, og så trylle min ven Lasse frem? Fingerfest, hvis I kan huske det for 9, ikke? Hey, kan du være lidt mere imponeret? Trylstav, lille trylstav, bum, diller på pind. Næste træk. Ja, hvis I synes, den er grim, så prøv at se den her, mand. Den er endnu værre. Er det din sko, min ven? Værsgo at tage. Passer den tråd for tråd, fiber for fiber, som Hans i Grete. Det er sjovt, og længere er den ikke. Det ser hun også i går. Det er ikke sjovt.